40.000 dejlige dask. Du er genial, John. Vi har aldrig klaret nogen dig. Fedt, jeg var bare lige ved at ødelægge hele tegningen. Hvis du tænker på bomben, var det min idé. Er vi uenige om det? Jeg havde måske lavet den lidt for kraftig, men det var for, at jeg bedre kunne høre den. Hør den? Det lyder som om, vi sprang hele kvarterets pæneskab i luften på en gang. Ah, glem det. Vi blev advaret, ikke? Alt gik godt. Pengene er hjemme, og der er ingen, der kan spore dem tilbage til os. Og nu kan vi realisere vores planer. Jeg må bare få mig en køkke. Den har du ikke brug for, Bjerne. Nu skal I se her, Bjerne. For drenge, der er lidt bonus. Lad bare gå videre, ikke? Ja, bare send det. Mor og far er kun i biffen. Vi kan ikke blive her. Det er helt i orden. Hvad med en tur i byen? Jeg slår kløkkerne ud af kæften på dig. Som du vil, Dings. Vi mødes i baggrunden. Ja, det er klart. Bare vent derude, du. Så skal jeg være der som en mis. Nå, gutter. Se her. Betal lige regningen, og så tag en vogn hjem, piger. Vi ses i morgen. Kom, dreng. Jeg har en personlig hilsen fra Konstanze og mig til dig. Ja, det er godt.
svin. Hvad?